Beslutningsprocessen i EU af Christian Ravn og Jakob Benkow. Der findes forskellige slags beslutningsprocesser i EU, alt efter hvilket politisk område der er tale om, og alt efter hvor følsom lovgivningsområdet er. I denne præsentation vil vi lægge vægt på den almindelige beslutningsproces, da det er den, der i dag bruges på størstedelen af EU's politikområder. Der er lige nogle få ting, man skal vide, inden vi kan komme i gang med processen. Lovforslag behøver ikke gennemgå alle 3 behandlinger. Lovforslaget kan kun vedtages, når både parlamentet og ministerrådet er enige. Det er kun kommissionen, som kan komme med lovforslag. Dog kan andre EU-instanser og institutioner anmode kommissionen om at fremlægge lovforslag. Som eksempel til at forklare beslutningsprocessen har vi valgt at bruge et konkret lovforslag, som handler om at nedbringe antallet af plastikposer i Europa, som i øvrigt er et dansk forslag. 8 milliarder plastikposer havner årligt i naturen og volder skade på både mennesker, dyr, fugle og fisk. Og det tager rigtig mange år, før de bliver nedbrudt. Kommissionsforslag. EU-kommissionen foreslår derfor at nedbringe antallet af plastikposer med 60% i år 2017 og 80% i år 2019. Det er især i de sydeuropæiske lande, at det er et problem, hvor plastikposer ofte er gratis. Kommissionen har ingen frist for forelæggelse af lovforslaget. Kommissærkollegiet vedtager kommissionens forslag ved enten en skriftlig procedure uden drøftelser eller en mundtlig procedure med drøftelser. Bliver et afstemning nødvendig, træffer kommissionen sin beslutning med et simpelt flertal. Parlamentets første behandling. Under sin første behandling behandler Europaparlamentet kommissionens forslag og kan enten vedtage det eller ændre på det. I Europaparlamentets formand henviser forslaget til et parlamentsudvalg inden for det specifikke område, som dette eksempel omhandler miljøet. De udpeger så en ordfører, som er ansvarlig for udarbejdelsen af et udkast til betænkning, som fx kan indeholde ændringsforslag i lovforslaget. Udvalget stemmer om denne betænkning og ændringsforslaget. Herefter forhandler og stemmer Europaparlamentet om forslaget til lovgivning på grundlag af udvalgets betænkning og ændringsforslag. Resultatet heraf er parlamentets holdning til lovforslaget. Parlamentet kan enten acceptere forslaget uden ændringer eller foretage ændringer. Der er ikke nogen tidsbegrænsning for parlamentets første behandling. Ministerrådets første behandling. Under behandlingsprocessen er det ministrene fra det område, som lovforslaget falder ind under, som står for behandlingen. I vores eksempel om plastikposerne er det derfor medlemslandenes miljøminister. Under sin første behandling kan ministerrådet beslutte at acceptere parlamentets holdning, hvorefter lovforslaget vedtages, eller det kan ændre parlamentets holdning og sende forslaget tilbage til parlamentet til anden behandling. Ligesom parlamentets første behandling er der heller ingen tidsbegrænsning for ministerrådets første behandling. Parlamentets anden behandling. Europaparlamentet har 3 måneder til at behandle ministerrådets holdning. Der er 4 mulige resultater af anden behandling. 1. Parlamentet godkender rådets holdning, hvorefter lovforslaget vedtages. 2. Parlamentet kan ikke træffe en afgørelse inden de 3 måneder, hvorefter lovforslaget vedtages med ministerrådets første behandlings holdning til lovforslaget. 3. Parlamentet forkaster ministerrådets første behandlingsholdning, hvilket betyder, at lovforslaget ikke vedtages og beslutningsprocessen afsluttes. 4. Parlamentet stiller ændringsforslag til ministerrådets første behandlingsholdning og fremsender sin holdning til anden behandling i ministerrådet. Ministerrådet anden behandling. Ministerrådet har ligesom parlamentet 3 måneder til at behandle parlamentets holdning ved anden behandling. Ministerrådet modtager desuden også oplysninger om Europakommissionens holdning til parlamentets ændringsforslag ved anden behandling. Rådet kan enten godkende alle parlamentets ændringsforslag og lovforslaget vedtages, eller ikke godkende alle ændringsforslagene, som betyder, at ministerrådets formand sammen med parlamentets formand indkalder til møde i forligsudvalget. Forligsprocedure. Efter at ministerrådet ikke har godkendt parlamentets holdning ved andenbehandlingen, indkalder som nævnt tidligere rådets formand og parlamentets formand til møde i forligsudvalget, som består af lige mange parlamentsmedlemmer og repræsentanter fra ministerrådet. Forligsudvalget har 6 uger til at vedtage et fælles udkast på grundlag af parlamentets holdning ved andenbehandlingen og rådets andenbehandling.
Hvis forligsudvalget ikke vedtager et fælles udkast, blev lovforslaget ikke vedtaget. Men hvis forligsudvalget vedtager et fælles udkast, fremsendes dette til tredje behandling i parlamentet og ministerrådet. Ministerrådet og parlamentet til tredje behandling. Det fælles udkast sendes samtidig til parlamentet og rådet for at blive godkendt. Der er ikke nogen fast rækkefølge for de to lovgivende institutioners afgørelse. De har 6 uger til at træffe en afgørelse, og de kan ikke ændre teksten. Hvis parlamentet og rådet godkender det fælles udkast, vedtages lovforslaget. Men hvis en eller begge ikke godkender det, eller ikke svarer inden for de 6 uger, vil lovforslaget ikke godtaget. Lovforslaget kan efter tredje behandling kun tages op igen, hvis kommissionen kommer med et nyt lovforslag. Og her til sidst vil vi gerne fortælle lidt om lobbyismen og hvordan de kan påvirke processen. Lobbyist er en betegnelse, man bruger for personer, som forsøger at påvirke beslutningsprocesserne udefra på vegne af virksomheder eller interesseorganisationer. Der findes hovedsageligt 2 forskellige slags lobbyister. Dem, som varetager virksomhedernes interesser, eller dem, som varetager interesseorganisationernes, også kaldet NGO'ernes interesser. Hvordan påvirker lobbyister kommissionen og ministerrådet? Lobbyister henvender sig ofte til kommissionen i håb om at påvirke eller ændre de lovforslag, som kommissionen kommer med. Lobbyismen i kommissionen kan påvirke beslutningerne ved at spille enten på de enkelte kommissærs nationalitet eller politiske holdninger, eller spille på modsætninger eller forskellige meninger, som findes internt mellem de enkelte dele af kommissionens administration. Kommissionen kan desuden også invitere lobbyister med til forskellige udvalg, f.eks. ekspertudvalg, med henblik på at forbedre lovforslagene i EU, hvorved lobbyister får indflydelse indenfra. Og så nummer 2, påvirkelse i ministerrådet. I ministerrådet kan lobbyisme påvirke de enkelte embedsmænd eller ministre, som sidder på sagen eller lovforslaget, og på den måde vinde indflydelse, eller de kan komme i kontakt med den regering, som ministrene sidder i håb om, at regeringen kan påvirke ministeren eller den pågældende embedsmand. Dette var alt, hvad vi havde om gennemgangen af beslutningsprocesserne i EU. Tak for nu.